Den her video, den går ud til dig, der lige råbte af mig ud af din bil. Du råbte lækker kælling, hvorpå jeg svarede, at du skulle holde din kæft. Hvorpå du vælger at stoppe bilen og med aggressiv attitude spørger, om jeg skal have din pik i munden eller hvad. Og nej, det skal jeg faktisk ikke, og jeg er sindssygt målløs over, at du har sådan et menneskesyn, at du kan finde på at sige det her til et menneske. Jeg føler mig vildt truet, og er faktisk bange for dig. Føler mig også vildt nedgjort. Og det er vildt, du skal have sådan en magt over mig, at jeg sidder her hjemme med hjertebanken og ryster, og har det vildt ubehageligt. Jeg føler mig sindssygt truet og krænket af det her. Og jeg har oplevet det rigtig mange gange før. Men der er en ting, der har ændret sig, og det er, at jeg ved, at det her, det er ikke min skyld. Og det er ikke fordi, at jeg har shorts på, og fordi, at det er sommer, eller fordi, jeg bevæger mig på en bestemt måde. Det er dig, der er en kæmpe idiot. Men det påvirker mig stadig rigtig meget. Og jeg har besluttet mig for at tale op omkring det via den her video, for at række ud efter folk og sige, at det her, det er ikke okay. Og sige, at det her, det er altså ikke min skyld, eller din skyld, hvis du oplever det samme.